Jeg synes, det var en god idé med planordre, fordi at det gav et meget større overblik over vores varelager, og det var en meget større hjælp, at de andre klinikassistenter på klinikken også kunne hjælpe til med at bestille varer. Vi skulle have varenummer og skrive varenummer ned ind på login på computeren og skrive alle varenummerne ned og bestille. Her der er det jo bare at tage kassen og scanne, og det er det. Det er meget nemt, så det er... Ja, det, man lærer hurtigt, hvordan systemet det er. Ja, jeg synes, vi har fået et meget bedre overblik over varer. Mm. Altså før, da vi havde det i skab, det var, der gemte sig ting inde bagi. Her der er det bare, altså de er, man kan se dem, og de er tilgængelige, og det er godt. Jeg synes, når I havde hjulpet os med at sætte det op, hvordan det skulle sættes, så synes jeg, det var nemt at komme i gang med.